Jo. Fuck. Velkommen tilbage til Baby. Jeg har fucking tekstpack på i dag. Det har jeg også. Det har Bjarne også. Fuck. Nå, men for helvede. Bjarne. Nej. Ja. Godt. Ja, men jeg slår en ihjel snart. Det bliver dig, Bjarne. Nå. Shut the fuck up. Nå, men mig og Bjarne, vi vil spille Minecraft igen, for det er lang tid siden vi sidste har tegnet spillen. Ja. Lad os vise... Ja. Så. Diamantus. Har vi diamantus? Ja, jeg tror faktisk, jeg vil gå på opdagelse. Jeg tror, jeg begynder at bygge lidt. Udvide vores hus lidt. Det må du gerne. Du må også gerne bygge et nyt hus, hvis det er jo. Det gør jeg. Har vi sådan? Jeg har masser af sådan. Fantastisk. Lad os gøre det. Jeg kan godt komme med at bygge huset. Der. Jeg går på opdagelse ned i det indre univers. Okay. Okay, jeg skal have. Har vi egentlig jern? Oh shit. Det har du. Okay. Bjarne, jeg bliver så nødt til at tage 2 af vores diamanter. Jeg kan i hvert fald se, at vi skal ned og skal du have mere sand? De der her? Nej, jeg har masser. Okay. Der er lidt mere i. Nej. Nej, prøv. Den skaber jeg bare lidt af. Så skal jeg lige have bygget dong. Fuck. Jeg skal fandme op og have min... hvis jeg kan få den i... 7, 4... Tag 5, den der i del 7. Sharpness 1. Vi skal også have eller ud og have op nogle køer. Vi har nogle par køer inde på vores farm. Nå ja. Få dem vokset lidt op til. De skal bare knaldet, eller... hvad nu? Jeg kan ikke huske, om det er køer, der skal have hvede, eller det er gris. Det er vel alle, der skal. Nej, fordi det er blevet ændret. What? Det er en gammel update, der. Okay, men jeg tror stadig, køer skal vide. Det tester jeg, hvad jeg har tyve. Ja. Mu. Kom on. Værsgo. Ja. Det er det. Okay, godt. Så får dem til at... De har lige... Hvad er det for noget, du siger? Vi skal også have nogle får for helvede. Så kan vi få masser af uld. Ja. Så bliver vi i hvert fald ikke top af det. Så skal vi lade shears ud af iron, så har vi hele den uld. Skal vi... Bom. Jeg laver altså en hernede. Er det ordentligt, Bjarne? Tak. Vi lever i din sjæl. Okay. Selv tak. Sådan. Tak. Så jeg er den bedste. Det er så sexy. You know it. Nej. Bjarne, har du en, hvad hedder det? Nå, men, en CD-ting. Ja! Finder vi ikke. Wow, okay. Det er altså begyndt at like. Thank you. NP! Nu skal spise nogle chips. Ja, lige om lidt. Hvis du spiser nu, så må jeg ikke spise nu. Men så må du lade være med at spise nu. Hvorfor skal det lægge? Dræb mig eller herinde. Kill me. Fuck. Okay. Tænk lige, hvorfor har vi noget crafting? Sådan der. Det måste bella. No. Var man ikke snart en gråt? Det her, det har taget lang tid. Jeg gider ikke mere. Hvor er jeg? Jeg droger YouTube nu. Nej! Jo. Jeg var lige begyndt at se dig.
Nå. Jeg er din største fan, BabyGaming.dk. Hak, jeg ved ikke godt. Ja, husk det. Nå, jeg skal faktisk lige gøre noget. Bjørn, prøv lige at kigge om den er på peaceful egentlig. Tror jeg faktisk. Fuck det. Shite. Det er fordi, jeg kunne godt se, at jeg i mistik... Allerede en anden, vi svarede. Oh god. Det nu ved jeg, hvad jeg skal lave, mand. Det skulle da bygge tag på vores øverste etage. Jeg har bygget et andet hus, hvor vi kan have vores nogle andre ting i. Det var det, jeg havde tænkt mig at begynde her ved siden af. Jeg har også taget materiale til. Skal du have noget sten, så? Nej, jeg har også sten. What? Jeg har sten. Jamen, smoothstone. Ej, jeg kan meget bedre lide cobblestone, det ser meget godt ud. Ja, men med det her tekst... okay, det her tekst, det ser fedt ud. Det er i hvert fald bedre end den normale. Eller en default tekstur pakke. Alt er bedre end normalt. Vi lever i din sjæl. Regel nummer 1. Husk altid at lukke døren. Regel nummer 2. Husk over. Nej, jeg mistede min shovel. Har vi virkelig mistet så meget jern? Det skulle da godt nok træls. Fuck. Der har jeg en hus. En fodbold. Fuck, jeg troede det var et skelet. Hey, du glemte regel nummer 1, din. I don't give a shit. Regel nummer 1. Husk altid at lukke døren. Du tog den. Giv mig den. What the fuck? Bum bum. Bum bum bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Sådan her. Reglerne skrevet. Okay. Nu går jeg i gang med hus. Det er fandme bare for at jeg bliver counter-attacket. Jeg skal lave shit. Jeg kan se skelet og noget godt. Jeg kan se en enderfucker. Hvad fuck laver en enderfucker derovre? En creeper. Væk. Fuck, der er en enderfucker. Jeg kigger på ham. Han kommer hen mod mig. Det så lige ud fra døren. Han begynder at stille blokken fra vores hus. Kom med den, bro. Du skal slå ham på bænken, siger han. Ja, det er det. Du fik en enderbird. Ja! Drop den. Hvad skal man lige bruge den til? Jeg har aldrig fattet det. Jeg er ikke sikker, faktisk. Jeg tror, du faktisk vil aktivere den der portal. Ja, men hvordan? Det ved jeg faktisk ikke. Skal vi finde ud af det på et tidspunkt, når vi er færdige med det der? Det har jeg faktisk aldrig klar. Det er vi snart faktisk. Vi er snart færdige med den her episode. Det er faktisk om 2 minutter. Sådan cirkus. Sådan cirkus. Min far er faktisk cirkus. Tillykke, han har en havenæs. Ej. Nej. Tal pænt om din mor. Skal vi lige sove? Nej. Jamen. Jo, måske ikke. Jeg er lige ikke. Nå, der var du. Jeg er lige ved at lave hus. Jeg har ikke kigget efter, hvor fuck du er henne. Kan du lige smadre den her? Lige under mig. Den der glaspæne. Der. Også. Jeg kunne med ikke gad ikke tage mig med. Coke. Shit. Nå, Bjarne. Nå, det er det. Kom nu. Og så ikke. Det skal vi ikke tage på. Kan du gøre det? Kom nu. Hallo.
Hvis du går det, går jeg 5 ud, og du dræber dem selv. Det er fint. Farvel. Kommer du ikke op på sengen med mig? Nej. Fint. Dun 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 Skal vi lige tjekke, hvordan jeg går til vores mikrofon? Wow. What the fuck, der er sgu da. Det var der, hvor jeg var før. Giv mig lige alt jeres fucking. Men det går faktisk godt på se. Oh yeah! Vi har kun lidt sådan. Jeg er bange. Det står også godt. Fuck dig. Nej. Vi skal springe noget weed frem i luften, baby. Boom. Projektion. Bro. Vi skal også have til TNT. Jeg skal også ud i en ørken på et tidspunkt, fordi der skal jeg have fat i ind i de der hvad hedder de? En af de der hvad hedder det, vi har? En af de der Wops House, hva? Holy shit. Ind i en af de der hvad hedder de? Sandstone? Jeg har absolut ingen eneste, hvad du snakker om. De der hvad er det hedder? Kirker? Nej, de der templer. Fuck. Ja. Jeg kunne bare skulle finde sådan noget. Så kom op i sengen. Jeg mangler en sidste ting. Det er at sætte en job. Sådan der. Sådan er shit. Hus nummer 2 er færdig. Og jeg bygger et til hus nummer 2. Og så måske et til ved siden af. Og så har vi sådan en lager. Det vil sige en lille by. Vi laver en lille by. Jamen, skal vi ikke det? Jo, og så har vi jo noget gravel. Sov nu. Har du gravel? Nå, vi er slut på episode. Jeg ved ikke, hvad fuck det er. 8, tror jeg. Ja. Vi ses til episode 9. Jo. GGHF.